på aftes, da jeg skulle sove, så kunne jeg bare høre, at min mor og far, de snakkede, inden de skulle i seng. Fordi, okay, min far han spurgte min mor, om hende ville klappe Rudolf med den røde tud. Men så sagde min mor, at en kraftedeme gav bløde pakker, og at min fars julesok, den var kraftedeme for slatten til at komme i kagen. Det sagde min mor. Og så var der bare rigtig, rigtig dårligt i julesemmen.